Jeg får hele tiden, en kuldegys. Master Fatman. Ah, too soon. Dear Father, our loving, jeg gider ikke til at læse alt det her. Loving God continues to bless me with visions and I know more certain. Okay, det er et eller andet med noget Gud, der har overtaget folk. Er der flere, er der nogen bandager? Det kan vi godt bruge på et eller andet tidspunkt, sikkert. Nå. Alle de kors. Det lyder som om, der var nogen derinde. Pick up battery. Ja. Ja, sygt. Det er altså godt lavet, det her spil. Skal vi hoppe herind og se, om der var noget derinde? Jeg synes, jeg hørte noget derinde fra. Hvem fanden var det, der skreg? Hey, hvad er det, jeg recorder? That's fucked up. Er det et barn, det der? Er der et hoved der? Nå, det er da bare en duk. Hvorfor er det vigtigt? Tragedy wall. Topped with barbed wire. Nå, det er selve væggen, eller hvad? Tension in my skin. Somebody watching me. Der er nogen, der kigger på mig. Okay. Vi skal herind. To open window, press. Fuck! Den kom forsinket. Jeg havde ikke regnet med det der. Hvorfor fik jeg et chok? Hvad var det for en lyd? Kan ikke bare sætte random lyd ind, der skal ske noget jo. Det var bare fugle. Nå. Ja, okay. Hvorfor er det... Altså... Den lukker vi lige igen, det var lidt nøje. Jeg har ikke lige brug for, jeg skal høre, hvis der er nogen, der kommer ind. Jeg har snart ikke mere batteri på. Nå, var det bare det herinde, eller hvad? Var det her, jeg kom ind? Nej. Men hvad? Nå ja, det var det. Nå, okay. Det her. Det er udgangen. Hvorfor vil den så gerne have mig til at gemme mig under sengen? Kan jeg komme igennem her? Ja, okay, sygt. Okay, det er bagsiden af den der. Ja, vi skal den her vej. Hvor er det nøj, det her, mand! Der er ret god stereo i det her. Jeg håber ikke, lyden går ud i mono. Nej, det gør den ikke. Nice. Satanas inimicante. Satanas inimicante. God. Reload. Nej, det mener du ikke. Jeg skal ikke derned. Jeg skal fucking ikke derned. Okay, vi skal lige have et sug her. Hvordan er det, at tage billede? Er det tab? Nej, hvordan fanden er det? Find Lin. Nothing matters but Lin. Nej, det er med på. Look at your right pocket to use bandages. Hvorfor behøver jeg bandages da? Og det er en sang. The baby's coming. Ready the knife. The baby's coming. Night's midwife. Mother, der skal ikke komme lyd derfra lige nu. Mother, the enemy stained within. God's creation saved with sin. Halleluja! Stay the storm. No longer must me wait. For... Hvad står der? Kan vi slå... Hvordan fanden slår jeg night vision fra? Var det F? Nej. Halleluja! Stay the storm. No longer must me wait. For come the dawn, the enemy born.
to die in Temple Gate. The babe is growing, her belly swells. The babe is grooming, growing, sent from hell. Ezekiel waits, as sharpening his blade. Gather at the gate, we kneel and pray. Okay. Syng dog sangen, er du ikke kunstner? Det gjorde jeg da, jeg sang den på fynsk. Alle de babyer, der er der. Lidt nøj. Det mener du ikke. Det mener du ikke. What in? Ligger der døde babyer her? Det er jo fucked up. It was a familiar smell, almost sweet. They killed their children. Sagde han, it was a familiar smell til de døde babyer. Nøj. Hvad er det? God. De ligger i et kors, eller hvad? Træder jeg ovenpå dem nu? Ej, øj. Hvad skal jeg her? Jeg skal sgu da... Hvad, er der noget her? Oh my god. Op igen, op igen. Vi ses, Lars. God... nej! God tur i byen, Lars. Okay, hvad er meningen? Kan vi finde Lynn, eller hvad? Hvad? Det er seriøst så sygt sounddesign, at nogle gange lyder det som om, at det sådan er i virkeligheden. Er det som om, der er nogen, der står derude og snakker, eller sådan noget? Okay, vi skal ned her, vel? Det er fucking nøje, det her. Det er voldnøje. Er det der, vi kommer fra, skulle da? You can move some objectives by holding. Okay. Men hvad skal jeg med det? Skal jeg op på et eller andet, eller hvad? Nå, nej, hvad? Jeg skal vel derop, måske? Nej, det er nøje, det her. Hvordan kommer jeg ned igen? Hallo? Åh. Oh. Okay. Herovre. Nå, vent, jeg skal bare derop. Lol, hvor er jeg dum. Der, hvor der var en stige før, måske. Mathias. Helvede, så hop dog op!
Hvad er det, der lyser der? Hvad er det, der lyser der? Åh, det er bare en pære. Hvordan kunne du undgå at se stigen? Ej, jeg ved det ikke. Jeg fuckede lidt op. Med det. Den der, den skal tages fra i strømmen nu. Hører de i Google? God. Oh, Jesus! Then you'll have... Hva? Hva? God wants me dead? Okay. Hvem er du? Hvad sker med dig? Er du væk nu? Lige pludselig. Nøj, hvor var det bare kok, at den snakkede, den der Google. Hvor fanden skal jeg hen? Skal jeg ud? Ja. Jeg vil gerne ud til hende, der er solen. Og her. Hvad skal jeg? Nu. You can hear through walls and track sounds with your camera's microphone. Det er nøj, det har jeg ikke lyst til at kunne. Press W. Hvor var dem, jeg kunne høre? Har jeg ikke været her? Oh! Skal jeg gemme mig? Eller skal jeg snakke med ham? Nej! Jeg skulle ikke snakke med ham! Jeg skulle ikke snakke med ham! Skal jeg gøre noget her, eller hvad? Nå, jeg døde. Ja, okay. Vi prøver lige igen. Hvor var det, vi kom fra? Nu kan jeg ikke huske, hvor vi er henne, mand. Jeg kan ikke nu være sådan noget her med at huske ting. Men vi er enige om, jeg skal ud og have ham frem, ikke? Hvad? Hvor er han? Hvad skal jeg her? Jeg kunne ikke nå at se ham den her gang. Der blev jeg bare nakket. Skal jeg bare løbe væk, eller hvad? Er det det, I siger? Men jeg kan ikke løbe hurtigere end det her. Så skal jeg bare ud og bare løbe, men, eller skal jeg gemme mig et eller andet sted? Det er jo lidt det, jeg tænker. Hvordan gemmer jeg om under sengen? Kan du se? Hvor lang tid skal jeg gemme mig? Skal
Skal jeg blive ved med at gemme mig? Hov, jeg kunne det der med mikrofonen. Nej. Jeg går ud igen. Kan jeg ikke godt gå ud nu? Jeg kan høre en boldtæt på. Hvorfor har min hånd der? Meget underligt sted at have hånden. Er han herinde? Hører de ham ikke? Hvorfor stopper han med at snakke, når jeg vil høre ham? Altså, I skal lige vide, jeg har aldrig spillet det her spil, for jeg aner ikke, hvad det går ud på, mand. I say now, Lord, remain us forever. I will turn unto thee, turn thou unto us, and we shall be turned. Or these things, our eyes are dim. Kick him out! Kick him out! Generation to generation. Or these things, our eyes are dim. Nøj, de øjne der, når det var briller. That throne is from generation to generation. Han går bare rundt, eller hvad? Because the mountain of Zion was desolate. Fox is walking. Han går bare rundt i en ring. Same for these are hard as fate. Altså, hvad skal jeg her? Skal jeg ind i et hus, uden han opdager det, eller hvad? Nøj, det var nøj, det der. I will turn unto thee, turn thou unto us, and we shall be turned. Oh, batteries. Men vi kan jo ikke bruge en skid her, vel? Vi skal bare ud igen, men hvor er han? Han er meget tæt på, er han ikke? Det er lidt nøje. Han er der. Hvor er han? Hvor er han? The foxes. Foxes walk upon him. Hvorfor kan jeg ikke bare hoppe frem med en kniv eller sådan noget og nakke ham? Generation to generation. Say now, O Lord, remain us forever. Hey! Nej! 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 Turn ye unto me. Unto me. Så godt spottet er ham, det der. Skal jeg bare løbe? Er det jeg skal? Er det bare at løbe fra ham, eller hvad? Jeg kan ikke smadre ham. Det er også det, der stod i storyline, at jeg er ikke en slås-type. Jeg er ikke god til sådan noget. Men jeg går ud fra, at jeg skal ind og tjekke de her huse, mens han går rundt omkring. Er vi enige? Oh.
Nu løber jeg. Lol. Nej, nej, nej! Hvad er det her? Fuck was that? Oh, okay, de fik lys. De kan ikke tåle lys. Det kilder alle mulige steder i kroppen, det her. Hvad filmer jeg på lige nu?